Historien om de 3 bær. Skrevet og indtalt af Marius Anhalt. Der var engang 3 bær, der var ude at gå en tur sammen. De gik og talte om, hvilket bær, der var det lækreste bær i verden. Det første bær, og det mest selvoptaget af dem alle, det var jordbæret. Jeg er det lækreste bær af dem alle. Jeg er sød og flot og fyldig. Alle børn elsker mig, både som jeg er, men også med sukker og fløde på. Jeg kan kun være det lækreste bær i verden. Det andet bær, det var knap så selvoptaget, men mente alligevel at have en nogenlunde chance. Det var blåbæret. Jo, altså jeg kunne måske også godt være det lækreste bær. Jeg bliver ikke kun nyt af børn, men også af voksne. Og jeg bliver ikke kun spist som jeg er, men også brugt i mad og desserter. Jeg tænker, at jeg er en udmærket kandidat til at være det lækreste bær i verden. Og så var der det sidste. Meget beskedne, ja nærmest anonyme bær. Det var stikkelsbæret. Jo, jeg er nok altså ikke det lækreste bær i verden. Der er ikke så mange, der ved, hvordan jeg smager, eller hvordan jeg ser ud. Ja, de ved vel dårligt nok, at jeg eksisterer. Jeg bor efterhånden kun i ganske få kolonihaver hos nogle meget gamle mennesker. Så nej, jeg er bestemt nok ikke det lækreste bær i verden. Sådan gik de 3 bær og talte sammen på deres vandring. De var ikke uvenner. De var bare meget ivrige for at fortælle deres holdninger. De kom så til en bro, som de skulle over, og det gik hverken værre eller bedre, end at jordbæret fik solen i øjnene, og fordi den gik sådan med næsen lidt i sky, så fik jordbæret overbalance og faldt ud over kanten og røg plask ned i vandet. Det nåede faktisk kun lige præcis at ramme vandoverfladen, så kom der en gede og spiste det, og væk var jordbæret. Nå, sagde de 2 andre, mens de spejdede ud over kanten af broen. Der røg det lækreste bær i verden. Og så gik de ellers videre. Blåbæret og stikkelsbæret fortsatte snakken, men ikke meget længere fremme snublede blåbæret over en løs sten på broen, faldt ud over kanten og plask ned i vandet. Blåbæret lå lidt tid dernede og råbte op til stikkelsbæret. Bare rolig, jeg er helt okay. Og i samme øjeblik kom der en gede og spiste det, og væk var blåbæret. Nå da, sagde stikkelsbæret til sig selv. Sikke noget værre noget. Der røg jo det lækreste bær i verden. Så rejste stikkelsbæret sig op og gik videre. Stikkelsbæret nåede lige præcist så langt og så kort, at kraftig vindpust puffede til det og væltede det ud over kanten og plask ned i vandet. Så lå stikkelsbæret ellers der i vandoverfladen og rullede lidt den ene vej, og så lidt den anden vej, og så lidt den ene vej igen. Men nogen gede kom der altså ikke. Efter en masse svømmeri, som i øvrigt ikke er særlig nemt, når man er sådan en stikkelsbær, fik det endelig kæmpet sig ind til kanten. Her kravlede stikkelsbæret op på bredden og fandt en plads i en solstråle, hvor det kunne tørre og samle sine kræfter igen. Stikkelsbæret rejste sig op og sagde, det kan godt være, at jeg ikke er det lækreste bær i verden, men jeg er i hvert fald stadig i live. Og så gik stikkelsbæret ellers glad og tilfreds hjem til sin stikkelsbærfamilie og levede lykkeligt til sin dages ende. Og om det nogensinde blev spist, det er der vist ikke nogen, der helt rigtigt ved.